Fri Leg på P4 præsenterer ugens app. Thomas Bigum er ekspert i digitale trends, og han er på besøg her i Fri Leg for at anbefale 2 apps. Så den første fik vi lige før, den hed My Money, og den handlede om, hvordan man giver opgaver og lommepenge til børnene i familien. Den kan i hvert fald være en hjælp på vejen. Hvad går din anden anbefaling ud på, Thomas? Nu er vi i miljø for tilbudsaviser. Der er jo kommet apps i vores hænder, smartphone først, og på dem er der apps, og tilbudsavis er jo på en eller anden måde i den sammenhæng en dinosaurstørrelse. Det hører tidligere tider til. Så det manglede jo bare, at det trængte ind på de her apps. Men nu er det ikke bare, at tilbudsavisen så ligger på i en app. Det her koncept, det hedder Catch. C-A-T-S-J. Igen en lidt skæv skaldstavne. Men det her Catch minder om tilbudsavis, men jeg synes, at man kan fremhæve det, at det tager det til det næste niveau. Og når du siger tilbudsavis, så er det som mange også kalder slet og ret en reklame, ikke? Ja, det der ligger i postkassen, det kan du få på din app. Og der tager Catch så det her koncept til det næste niveau, synes jeg, for nu begynder det at gøre det interessant. Der er noget spil i det igen. Så du får ligesom at du kan sætte dig og skyde med fugle i en app, så kan du sætte dig og se på de her tilbud, der er. Og grundspillet i det er sådan set egentlig bare, at du optjener penge, hvis du interesserer dig for tingene, bladrer i dem og forholder dig til dem og booker dem og bestiller dem, så optjener du en saldo. Et eksempel, så ligger der en fastfoodkæde her i toppen. Vi undlader at nævne det, men ligger en fastfoodkæde, og de siger, så er der 20% rabat. Hvis jeg klikker på den og claimer den, at jeg catcher den, der kommer navnet på appen ind, at jeg catcher den, så udover at jeg får 20%, så tjener jeg også en saldo i spillet. Det vil sige, at jeg bliver faktisk belønnet for at udnytte tilbud. Ja. Det er en del af gamet. Det vil sige, at her, når jeg kigger på min skærm oppe i toppen, står, at jeg har optjent 27 kroner i dag ved at sidde og gribe de her ting og sige, den der skal jeg udnytte på et tidspunkt, og den der kan jeg sende til en ven, og så optjener jeg saldo. Og det er ikke det eneste. Er der nye muligheder, fordi de her apps, telefonerne, som teknologien er, ved hvor jeg er. Så der er nogle muligheder for virksomheden at tilbyde et tilbud, når jeg befinder mig i nærheden, og så kommer ordet ind igen, så skal jeg catche et tilbud. Så når du kører ned ad Kongensgade i Odense, eller ned ad Amagerbrogade, eller hvor du nu er, Gammel Munkegade i Aarhus, og den kan se, hey, Thomas er i nærheden af et sted, hvor vi har tilbud på et trommesæt. Ja, catch. Og hvis jeg så fanger så siger det pling i din telefon. Så kan jeg få tilbud, det synes jeg er den første del. Det er jo sådan set det, udgangspunktet var at få gode tilbud, men samtidig er det så med til at hæve min catch-saldo, som jeg så kan indløse senere. Det vil sige, at lige nu står der, jeg har 27 point, som er tilsvarende kroner. Det vil så hæve, så på et tidspunkt har jeg tjent penge på at lege den her leg. Og det er så det, jeg mener i udgangspunktet, da jeg startede den her, var, at det tager ligesom tilbudsaviser op til et lidt mere avanceret niveau og bruger teknologien. Og den saldo og de ting, du sparer sammen, kan du bruge forskellige steder. Lige præcis. Det vil sige, hvis du spiser tilpas mange burger hos den fastfood-kæde, du nævner, så har du til et trommesæt på et tidspunkt. Lige præcis. Der er også indmeldinger i bogklub, og man kunne forestille sig, at jeg havde tjent nok bonuspoint op ind i appen til, og så kunne jeg melde mig ind i de 3 første måneder, var allerede betalt af, at jeg havde brugt appen et stykke tid. Sidste ting nævnt, jeg har prøvet den et sted, hvor de bruger det her med, hvor man befinder sig fysisk. Det har de gjort på et fodboldstadion i Danmark. Og så sidder alle folk på stadioner for at vide i telefonerne, at nu skal man finde sin telefon frem og catche et tilbud. Og så kigger jeg ned langs tribunerne, og ganske rigtigt, folk kan godt lide at lege den her leg. Og så kan man jo så se et tilbud, om man har lyst til at gribe det eller ej. Catch hed det altså, C-A-T-S-J, og det handler om gode tilbud. Og før den altså, der hørte vi om My Money, og det drejede sig om lommepenge. 2 apps, der blev anbefalet af Thomas Bigum. Tak for besøget. Tak fordi jeg måtte komme.